Så vil jeg rigtig gerne byde velkommen til det næste indslag, vi har her. Det er Lene Møller Jørgensen, som skal interviews af Rasmus Bøgh Hansen, som er kommunikationsrådgiver. I må rigtig gerne, mens der bliver interviewet heroppe, være en lille smule stille nede bagved, så vi kan høre, hvad der foregår her. Rigtig hjertelig velkommen og god fornøjelse. Ja, Lene Møller Jørgensen, velkommen til. Tak. Vi er jo for at snakke lidt om din nyeste bogserie, Sønder i Bøden, Ja. som de første 3 bind udkommer her i år. De næste 3 bind udkommer så i starten af næste år. Det er jo spændende. Ja. Hvis vi kan starte med at snakke lidt om, hvis du fortæller om din baggrund og din tidligere bibliografi. Det er jo ikke de første bøger, der er skrevet for en børnebøger eller andre personer. Altså, jeg er uddannet journalist og har arbejdet mange år på Danmarks Radio, indtil jeg så sagde op og besluttede mig for, at jeg skulle til at leve af at skrive sådan bøger her til børn. Men altså, jeg skriver også andre slags bøger end dem her, men jeg skriver blandt andet fantasy til de børn, der sådan lige har knækket læsekoden, og som har brug for at læse noget, som ikke lige handler om cirkus og kæledyr og søer og køer, men som noget, hvor der er måske lidt mere saft og kraft og blod. Altså fantasy, fordi børn har brug for noget fantasi og noget magi. Så det er det her et eksempel på. Jeg har så også skrevet en serie, der hedder Ravelsbørn, som også henvender sig til de helt små læsere. Og så har jeg også skrevet fantasy til de lidt ældre børn, og krimier til de lidt ældre børn. Så, der er en bred vifte. Der er en bred vifte, ja. Men det er jo interessant, du siger jo selv, at den her bogserie, det er meget fancy. Der er jo meget blod, og der er meget brug, og der er så mange forskellige ting, som godt kan virke lidt umiddelbart skræmmende. Ja, måske. Altså, jeg tror jo, at det kan måske virke skræmmende. Her er for eksempel en, som han får lige hugget sin hånd af. Og det er jo så inden for de første par sider. Ja, altså jeg har det lidt sådan, at man kan lige så godt gå i gang med historien, når den begynder. Ja. Og derfor så kaster jeg mig ud i historien, og den her historie handler jo så altså om Ruben. Ja. Og Rubens far er bøddel. Og det er så desværre sådan, at Ruben han skal også selv være bøddel, fordi man arver sin fars job. Det gjorde man nok, og det er faktisk den skinbarlige sandhed, så der er rigtig meget sandhed i de her bøger. Fordi jeg er journalist, så jeg kunne ikke drømme om at lyve ret meget. Så det er faktisk en rigtig historie, og så har jeg bare bygget en lille smule ovenpå. Men jeg tror, at børn har godt af at se sådan lidt blod og lidt... afrullede lemmer og sådan lidt. Ja, jeg tror måske, at det er mere af deres forældre, der bliver bange for det, som tænker, nej, det kan de ikke tåle. Men selvfølgelig kan børn godt sortere i det, og det er heller ikke sådan, at det kun handler om brug og blod og afrullede lemmer, fordi der er jo også sådan lidt glimt af håb og fremgang og glæde og kærlighed i historien også. Ja, så det er ikke kun afrullede lemmer, men noget af det er. Men det kan være, at jeg lige nu, i og med at den udkom i går, hvis jeg lige skal ridse handlingen, den indledende handling op, så man kan danse et overblik. Det handler jo, som du selv har nævnt, om hovedpersonen af Ruben, som er en dreng, og han er søn af bøddelen i en by, som foregår i en sen middelalder renæssancetid, lige på kanten deromkring. Og den her by, den ligger i et kongerige, som har en lidt aggressiv konge, men byen er blevet beskyttet af en engel, der hedder Donadola, som står og vogter. Det er en statue, der står på toppen af bymuren og vogter over byen. Og hvert år kommer kongen så til byen, og så græder på der er en festdag, en årlig festdag, hvor kongen kommer til byen, og så græder Donadola en tårer, som former sig som en lille perle, som kongen så så får han til den her perle, og så sikrer man dermed et års fred til. Men så opstår der jo en ny krise, fordi at den dag, hvor en konge ankommer med sin hær, som ligger truet uden for byen, der bliver Donadola fundet uden hoved. Der er sådan nogen, der
går man så i gang med byens borgere, de voksne, skal jo så finde ud af, hvem har gjort det her, hvem er der truer byen. Der vælger man så at kaste skylden på en pige, der hedder Feline, som er et nemt mål, for hun er en meget speciel pige. Hun er søster til, hun er søster til fyrst Gino, som er byens fyrste, og er kendt som den skøre pige, og derfor så er det nemt at feje på hende. Og Ruben har tidligere stiftet bekendtskab med hende i en gyde, hvor hun redder ham fra, at hun plyndrede, og hvor hun giver udtryk for, at hun kendte ham. Og hun synes, at der skulle ske noget, det troede med, men det vidste han ikke, hvad det var. Han var ikke så bange for hende, som alle de andre var. Men hun bliver så beskyldt for det her drab på statuen, må jeg lige vil sige, i hvert fald for knust hoved, og bliver smidt i fængsel. Og der sidder hun, og fordi at Ruben han er søn af byens bøddel, så bor han faktisk i fængslet. Det går ud for også en rimelig historisk vej. Ja. Og det kan man sige, det er jo så lidt ubehageligt at bo der, men der bor han så med sin far, og så bliver det så på et tidspunkt kommer Gino for fyrsten, Felines bror, med en kasse, for eller han kommer for at dømme Feline, eller ligesom anklagen for det her mord, og har en lille kasse med. Og så bliver Ruben sendt ned for at hente Feline. Hun er sat ned i en dunkel fangekælder, og har 39 trin ned ad en mellemtrappe. 39 trin til helvede, som Feline kalder det. Mørk kælder. Så går han så ned for at hente Feline, og hun er væk. Og så er der en gammel dør, som har været rustet til, og ingen har vidst, hvad der var bag den dør nede i kælderen. Men det står nu åbent, og så går Ruben ind i mørket for at finde Feline, og hun bliver så bliver Ruben så trukket ned ind. Og Feline kan få opmærksom på, at nu de tos rolle at genskabe hovedet på Felines hoved, eller røv eller Donadonas hoved. Og det har de 5 dage til at gøre. Og så skal de igennem en række forskellige eventyr og en masse forskellige mål, de skal overstå, og de skal møde en masse forskellige uhyggelige mennesker, og så går den lille fantasy-jagt. Så det var så ikke afsluttet mere, men det er sådan her eventyr. Og så er det faktisk bygget op sådan, at hver dag har sin bog. Så hver bind har sin gåde og sin fortælling og sit hyggelige møde med et monster eller den, som nu skal de 2 børn skal overvinde. Ja, hver dag sin prøvelse, kan man sige. Indtil det hele jo ender, og så må man sig selv regne ud, om det ender godt eller om det ender skidt. Men som sagt, så skal der jo være en lille bitte smule glæde og håb, og det tror jeg også, der er til sidst. Men som sagt, så er jeg jo journalist, og derfor så har jeg så researchet på, hvordan bødler egentlig levede, og hvordan bødlernes børn levede tilbage i, og det her, det er sådan en renæssance. Jeg har forestillet mig, at det her er sådan en sydeuropæisk by, og der er sådan en rigtig dejlig dumt. Og det er sådan en rigtig tæt bebyggelse, og der er små caféer, og der er små markeder, og der er gule citroner, og sådan en lidt lækker by, hvor der så selvfølgelig også er kældre og grave, og alt det dystre og dunkle, som jo findes under enhver by. Men der er det så sådan, at bødlen, og sådan var det også i virkeligheden, bødlen bor afsondret, isoleret fra sig selv. Han kommer kun ud, når han har sit job selvfølgelig. Han skal enten straffe, piske eller hugge lemmer af de skyldige, eller han skal tage livet af de virkelig store forbrydere. Men han kommer kun ud, når det er mørkt og når det er aften. Og hans børn og hans familie, de skal også blive afsondret, fordi ordentlige mennesker vil selvfølgelig ikke omgås sådan nogle dystre personer. Så de skal blive altså inde på deres eget lille aflukke. Og sådan var det også i virkeligheden. Sådan er det med Ruben og hans far. Samtidig så er det sådan, at bødler, de havde også en vis tiltrækning på folk, som boede ude i det rigtige samfund. Fordi de var nemlig rigtig gode til at læse menneskekroppen. De havde jo et kendskab til lemmer og til hele fysikken i et menneskes krop, som andre almindelige mennesker ikke havde på et tidspunkt, hvor der ikke var en gode læger. Derfor var bødlen meget ofte også en læge. Han var god til lige at snitte store bylder af
Han var også god til, hvis der var et eller andet inde i kroppen, måske lige en lille snit åbne og kigge ind og tage det ud. Det var før der offentlig sygesikring? Det var simpelthen før sygesikring trådte til. Og så var han jo også god til, hvis man havde en betændt hånd, jamen så lige sætte den af. Ja. Så på den måde, så var han var en bøddel, men han var også en helbreder. Og i den her, der er Ruben, han har en kniv, som har den særlige magiske egenskab, at den kan hele. Og så det er sådan, at når faren har hugget hånden af en tyv, det gør man jo faktisk i nogle lande, må vi jo sige, så træder Ruben til og healer ham med sin magiske kniv. Så er det sådan, at Ruben, han skal jo være bøddel, og det ved han godt, det er han født til at være. Fordi hans far er det, og hans farfar var det, og hans oldefar var det. Det går i arv, det kan man ikke slippe for. Men der har Ruben så den meget uheldige egenskab, at han kan ikke tåle sit blod. Så han bliver rigtig, rigtig skidt tilpas for kvalme og kaster op, når han ser blod. Det er et stort problem for ham, fordi han skal rydde op. Når faren er færdig med sit daglige arbejde, så skal Ruben jo gøre rent og rydde op. Og det er altså en stor opgave for ham. Og det er også et gennemgående træk, at hver gang Feline, altså den skøre pige Feline her og Ruben, har løst en opgave, og samtidig sker der jo noget blodigt, og så bliver Ruben rigtig sløj, og han besvimer. Og så må Feline hele tiden træde i karakter og prøve at få ham trukket væk fra de farlige situationer. Ja, og før det er det jo også, at han har døden, faren er også en stor og stærk mand, og så er der lille Ruben, som... han er, det her det er jo faren, han ser rigtig skræk indbydende ud, men han er faktisk et godt menneske, og han er også et retfærdigt menneske. Og man kan også sige, at hele den her serie om bødler, den handler jo også om straf, og den handler om hævn, og den handler om retfærdighed. Og så kan man jo så diskutere, om man synes, at det er retfærdigt, at nogen skal miste livet eller have lemmer hugget af. Men det er jo sådan noget, man kan diskutere og tænke over, når man har læst bogen. Hvad er det for en straf og retfærdighed og hævn, vi egentlig ønsker?